Hej alle sammen. Det er rigtig lang tid siden jeg har lavet en video. Og det er jo fordi siden sidst jeg har lavet en video, der har jeg både været på ferie, og så har der været skolestart, og så har der været rigtig mange lektier. Så nu har jeg så endelig fået tid til at lave en video. Og den her video, det er en statusopdatering. Og det kan man godt kalde for noget nyt, jeg har fundet på. Det er simpelthen, hvor det er, at jeg en gang om måneden vil prøve at lave sådan nogle videoer, hvor jeg ligesom fortæller jer, hvilke bøger jeg er i gang med at læse. Måske hvilke film, tv-serier jeg er i gang med at se. Men også hvilke gode film, som man bare ikke husker, som man bare ikke glemmer, som jeg har set. Og som jeg gerne vil ligesom give videre. Sådan nogle tips, kan man sige på en måde. Og det her, det er jo så den første af sådan nogle slags, jeg laver, sjovt nok. Og for det første, så vil jeg sige, at det vil være rigtig dejligt, hvis I kunne komme med nogle idéer til, hvilke videoer jeg kunne lave. Fordi at jeg er rigtig sådan helt væk af idéer. Og så vil der nok komme et par stykker af sådan nogle slags opdateringsvideoer, statusopdateringsvideoer. Og jeg overvejer også lidt at lave en bogsamling update video, fordi at jeg har jo fået et par bøger siden sidst jeg lavede sådan en bogsamlingsvideo. Men sådan nogle ting, det går jeg lige og tænker lidt over. Og så laver jeg altså videoerne, når jeg får tid til det. Og i dag, der havde jeg altså lige tid til at lave sådan en statusopdateringsvideo, som jeg faktisk har gået og tænkt lidt på i noget tid, fordi jeg ikke havde idéer til andre videoer. Så nu vil jeg så gå i gang. Hvis vi starter med bøgerne, så står de 3 bøger, jeg faktisk er i gang med. Det første, det er Vandrende Sjæle, som også kaldes The Host. Den har jeg jo lavet en video af før også, hvor det var, jeg ligesom præsenterede den på en måde. Og der sagde jeg også, at jeg var i gang med den, og det er jeg stadig. Og det er fordi, at bogen den er så stor og tyk, som I kan se. Og derfor så synes jeg, det er så svært at holde sig til den. Det ved jeg, det lyder lidt underligt, men jeg synes faktisk, det er svært at holde sig til den. Og det er Stephenie Meyer, der har skrevet den her bog. Det er også hende, der har skrevet Twilight. Og jeg elsker Twilight, så det er en af grundene til, at jeg købte den her bog. Og der er omkring 768 sider i. Så den er jeg i gang med. Og jeg har faktisk startet forfra siden sidst jeg læste den, som var før sommerferien. Der kom jeg så til sådan noget sådan hertil eller sådan noget. Og så faldt jeg ud af den. Så den her gang, der håber jeg at holde på den. Den anden bog, jeg også er i gang med, det er At finde vild af Lis Vibeke Christensen. Den havde jeg jo lovet at tage med på ferie. Det fik jeg faktisk ikke gjort, fordi at mange forældre blev enige om, at der ikke ville være tid til at læse på ferien, og det var der så heller ikke, fordi at jeg havde downloadet The Vampire Diaries 3 Raseriet til som en e-bog prøve, hvor det var, man kun fik de 4 første kapitler, og jeg havde læst de 3 første kapitler hjemmefra, altså på ferie. Der havde jeg faktisk kun tid til at læse kapitel 4, så det passede meget vel. Og denne her, At finde vild, den er på omkring de der 375 sider. Og så er der den her, The Vampire Diaries 3 Raseriet. Og den er på omkring, jeg tror det er omkring de der 200 eller andet. Jeg skal lige se. Ja, 245 sider. Så, jeps. Så er jeg ved at se en tv-serie, der hedder Gossip Girls. Der er, jeg ved ikke hvor mange sæsoner der er, men jeg er i hvert fald i gang med sæson 2. Og hvis man har Netflix, så vil jeg helt klart anbefale, at man går bare ind og ser nogle forskellige film. Så kan det godt være, at man finder nogle gode nogle. Tit så ser det der forside på filmen ikke så gode ud. Men når man så endelig ser den, så er de gode. Blandt andet I seng med fjenden, den tænkte jeg bare, nej, den skal jeg ikke se. Men så fik en af mine veninder mig overtalt til at se den, så tror jeg har set den 7 gange siden eller sådan noget. Den er helt vildt god, synes jeg. Og The Vampire Diaries,
Den har jeg faktisk også set derinde. Så. Men det var lidt nederen, hvis der man skal ind og se sådan nogle sæsoner, at de så ikke har dem alle sammen. Men det er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved. Ja, men altså, det her, det var altså lidt for den her gang. Og en sidste ting, jeg vil sige, det er, I skal bare se Shutter Island. Vi ses til en anden gang. Hej hej!